Skal det være 50 mm? Ja. Og så kan Fyld 100 mm halvt op. Ja, okay. begynder det der i. Så er det der bag. Så putter du bare det der i. Nej, det skal bare drøbe, tror jeg. Lad os bare så drøbe, tror jeg. Kan du ikke hælde det sådan lidt tilbage? Så er der ikke nok i det. Jo. Så gør vi det sådan her. Så filmer vi på den her. Nej, for det siger vi jo bare. Kom nu, Frederik. Og så kan du se, at jeg var rundt i det. Ja, rundt i det. Oj. Skal det en, der skal blow it? Hvorfor bliver den så blå? Skal jeg? Nej. Blow Det it. bliver en base. Er du klar? Ja. I 1 minut. Fra nu af. Du puster bare, jeg har den på 1 minut, Thomas. Jeg ved ikke, om vi skal lade mig være... Der er gået 10 sekunder. Det er så godt, den her. Blow my whistle. Jeg ved ikke, om Bare vent nu, så kan jeg tage den bagefter. Jeg tror ikke, du må sutte på den, Lars. Det er så sjovt. Det er kun en halv minut igen, Thomas. Den begynder at blive gul nu. Bra, bra. Hvor satan, var. Mere. Hus for helvede. 6% af en Det er næsten halvdelen af vores video, det her. Det er så rigtig smart, hvis vi så kan spole i det. Vi skal ikke spole, når den puster. Og det er en kuffert, der kommer også med i videoen. Du vil vores video, kuffert. Vi skal huske, når I laver den her, at ind i det stinkskab. Yes, stop. Nej, det skal være... Der er 1 minut. 1 minut. Det er... Der er gået 1 minut, Det skal Thomas. I faktisk tage derovre. Ja. Det er... Det er pisse. Altså, I kan... Hun der.